GOG TV præsenteres i samarbejde med Kildegård, kloakmester og entreprenør. 10 ud af 10. Ej, det er selvfølgelig dejligt. Det er klart, jeg er håndboldspiller, og jeg er ikke et eller andet, der gider at lave fysioøvelser hver dag, hvor det handler om at strække sig benen. For mig, der elsker jeg at spille en masse håndbold og være en del af fællesskabet igen, og ikke gå alene inde i styrketræningslokalet og træne selv hver dag. Så nu er jeg tilbage. Jeg er tilbage i omklædningsrummet. Jeg er tilbage inde på en håndboldbane, hvor jeg får lov til at få lidt harpiks mellem fingrene. Og være med til at joke lidt med gutterne og spille en masse håndbold. Så det hjælper helt klart på humøret og motivationen, at man er begyndt at få en bold mellem hænderne. Jamen, ingen tvivl om, det har været svært at være på et hold, og så blive reddet væk fra det, og så skulle ind, og, mens de andre spiller kamp og træner, og gå ind i styrketræningslokalet alene. Og jeg var lidt af selv omkring og sin styrketræning og sin genoptræning, og så nu, hvor jeg er lidt mere en del af det. Så du føler bare en del af holdet igen, og selvom de var gode til at bakke mig op, så er det svært at være med, når du har travlt med at genoptræne og styrketræne og alt det, man nu skal nå, når man er skadet. Så nu kan jeg få lov til at være en del af omklædningsrummet. Jeg får lov til at være en del af drengene, når vi træner herinde. Og være med til alle de forskellige jokes og alle de platte jokes. Og være med til at fortælle en masse gode historier. Så det er jo også en stor del af det at være i GOG. Det er jo at være en del af omklædningsrummet og en del af fællesskabet holdt. Og det er jo en ting, jeg har manglet i de sidste par måneder, men nu har fået endelig tilbage. Okay. Du er sådan en lille pige. Er det dig, der skal rydde op, Lasse? Det kan godt være, at de lige kiggede lidt i starten, hvem er den nye dreng, der er tilbage nu. Men jeg er selvfølgelig, de har taget rigtig godt imod mig igen. Ikke fordi jeg nogensinde har været væk, men de har hjulpet mig godt tilbage på håndboldbanen. Og havde også, som om de havde et par måneders jokes, der lige var klar til at blive fyret af nu, hvor jeg kom tilbage ind på banen.